Ind over, Tobias. Rundt bak. Mikkel. Ja, fint, Oscar. Den lever, Oscar, ind foran. Ja, det er fint. Ind over. Nu, Tobias! Ja, da. Så din, Oscar. Godt, Nikolaj. Ja, mod Kasper også. Roligt. Tryk! Fint. Hvad er uddrejning, ikke også? Men Arnus skulle nødt til at spille derinde, ikke også? Sæt op den sæt af bagved. Ja, Oscar. Godt, du er kæmpe der, Oscar. Godt, Oscar. Godt, Mikkel. Kom, Mikkel og Måns. Kom. Helt over, Mikkel. Fint. Den er der endnu, Mikkel. Ind foran, Mikkel. Ja! Godt jubel. Godt. Kom. Hjem igen. Rykke, der kommer lige rykke. Okay, drenge, kom igen. Kom med hjem, kom. Magnus Kæler, du spiller midtbanen nu sammen med os, ikke også? Lidt længere væk, Løsgaard. Kom. Her tilbage, Magnus Kæler. Det ved, drenge, det ved. Ligger for let på jer. Det ved, så hold den. Vi skal takle dem, drenge, ikke også? Kig på bolden. Ja, det er også kun det. Kom så, Oscar. Kom så. Modsat. Spille bolden. Spille. Ja, det er godt. De kender hinanden. Ja. Det er sådan, det skal være. Og nu i midten. Modsat. Sådan der. Kom så. Ind med den. Han står i lidt. Mikkel, hjælp ham igen! Godt, Mikkel! Flot spillet, Mikkel! Så lægger vi op! Hvad er Oscar tage den? Så løber vi op i angrebet den her gang. Oscar, ikke luft under, ikke? Ikke så meget kraft, luft. Helt op! Ja! Og så er det Fint, Oscar. angrebet. Det er godt nok, Mikkel. Mikkel, hjælper ikke noget at stå så. På mål, drenge! Vi kan godt få mål! Kom nu i gang! Kig på bolden, og vi trækker! Modsat. Godt, Esben! Bliv ved! Nu smæk den! Godt, Mikkel! Ja, det er flot,
Oscar. Prøv nu at spille helt ud. Kom helt ud til Magnus på den anden side. Kom nu. Op og hjælp Oscar. Op og hjælp Oscar. Kom så. Op og hjælp Frederik.